end of time. Men det bliver ved med at trykke stop, start, recording hele tiden. Se, vi skal derover med de hus der. Perfekt. Nu skal vi bare passe på, at vi ikke bliver nubbet bag ham. Du er med, ikke, far? Nej, du er ikke. Så bliver du, ja. Okay, hvad døde du af? Hvad laver du også helt dernede? Hvad laver du dernede? Jeg er jo nede ved hus. Hvad husker du der? Nej, okay. Så døde du. Jeg i hvert fald. Ja, okay. Jamen, så er jeg bare... Jeg til... Der røg min fiasko. Det må i nord, i hvert fald. Ja. Må det være. Ej, fuck. Det var det eneste scope, der røg der bare. Hey, så er der også noget derovre. Okay, der er nogen, der kommer herover også. Jeg ved ikke, om der er nogen herinde. Det er fuck det, jeg er lige glad nu. Der er nogen, der har åbnet det her. Den var lukket. Ja, den her var lukket. Oj. Shotgun. Det er nogen, der har været her. Det er nogen, der har været her. Det er nogen, der har været her. Det ved jeg, det kan jeg se. Det ligger en AK, og det ligger en shotgun uden skud lige ved sådan en anden. Det giver ingen mening. Bier. Ja. Vi er lige der. Ja. Det er rendeligt. Ja. Sigt magt, hvad jeg lige. Jeg fik bare en rappel igen her, det er. Og jeg tror, han er selv. Nej, er hans kammerat. Ah, pis. Hans kammerat er gået over den anden side. Jamen, ham så jeg ikke. Jeg skal ud herfra. Der er andre end mig her. Nå, så dør han igen. Ja. Han er jo hentet ham derovre. Det må lige være sort ham så meget. Ja, ja, jeg ramte ham et par gange. Tre gange, så jeg må have været næsten død. Den vil jo ikke. Nu er du lige indenfor. Ja. Du kan ikke se navnet, ikke? Har du det? Ja, jo. Ja, han er der oppe nu. Jeg så ham lige. Hvorhen? I den minut, du skal se, rinder han lige an. Du ser ham? Ja, jeg ser ham. Eller er det fordi, jeg så ham? Mm. Der er han igen, da. Du så det ikke, der er andet her. Der er to derovre. Fuck det.
Jeg skulle jo meget gerne kunne komme forbi den, jo. Er der noget? Jeg har fuldt skald over. Kom bag ved sten der. Du skal bare forstå, at den anden husker den anden lige, eller der drønner på ham, og det er måske er det. Ja. De må jo være fremme i dag. Fordi de kører jo til venstre, når de er højere fra det. Derovre er de, derovre er de. Jo, der rammer dem. Der, ja. Og så kan du lege ind igen. Fucking pussies. Okay. Jeg har en idé. Skal han i skue? Jeg skal bare ikke blive ramt. Ja, nej, jeg skal sgu ikke hen i skue. Jeg skal sgu derop af bak. Og det skal bare gå sådan. Nå, ja, det skal du også, kan jeg se. Og det skal bare gå fucking sådan. Inden de krydser mig. De må bare ikke komme over, før jeg er flere. Så er jeg færdig. Så. Og nu kommer jeg ned af det. Åh. Oh. Så det er bare rundt skrald over. Hørte du det? Ja, ja, det er flere skyer, der kan jeg høre. Drenge, kan vi ikke alle sammen være venner? Shit, mand. Til venstre. De skyer der navn til venstre, prøv at se. Ja, det gør de. Den bier vi langt dag. Ja, se, nu smutter de. Så er det bare dem her op, jeg skal have fat i. Jeg må op ved en anden bil op. Nå kommer der blå mig, den bier ja, over dig. Ja, det ved jeg godt. Jeg venter bare på de der to tumper, der. Jeg tror ikke, de rent lige op. Det ved jeg ikke. Det tror jeg, de er der. Så skal vi her derfra. Jeg holder en bil derop, jo. Ja. Det ved jeg godt. Jeg ved godt, der er nogen derop, men Man vil sige, at de holder en bil derop. Ja, men jeg skal ikke have en bil, ikke når det er så få, så på natten toner der. Så det er det samme som at sige, skyd mig, jeg lige har. Jeg er mere sneaky end det. Spørgsmålet er bare, om jeg overlever det. Du skal i hvert fald tage. Der er nogen lige foran mig derovre. Jeg tror ikke, han så mig. Jeg tror fucking ikke, han så mig. Shit, den er lille mand. Okay, nu skal jeg altså lige koncentrere mig det her. Hvor så jeg den douchebag hen? Jeg har lidt en lille sluk her. Det er for i dag. Det er lige, ja, jeg drikker flere liter vand om dagen, så. Jo, til venstre. Og til højre, mand. Jeg har ikke tid, det er nu, skat. Vent lige lidt, så skal jeg nok lige. Jeg tror ikke, jeg har noget i flasken. Jo, her, skat. Det. Var han ikke op til højre for dig? Det er hans kammerat. Det kan jeg sgu ikke høre, hvor han er om det. Han er lige heroppe. Det er jeg. Det er sgu ked af det der, Marker. Er det til mig, den der? Okay. Har du også med? De har jo skyttet af navnet. Ja, ja. Det må de godt. Var der en backpack til hovedet større, eller hvad? Hvad? Ja, en backpack. Ja, han havde en backpack til hovedet større. Mm. Men det så hvad også det her for. Hvor skød de henne? Det så lige det, ikke? Jamen, han skød lige her mod den gav. Ja, ja. Jeg håber ikke, at dem, han skød, lige siger ikke, at jeg dør nu på grund af det her. Det gør det da, hvis du ikke har bare fart under. Det gør ondt, det der. Jeg går fucking under, jeg kan ikke gøre en skid ved det, det er det værste. Du har ingen første app. Jo. Spørgsmålet om det er nok. Ja, ja, så var jeg stadig. Jeg prøver, det er fandme det her bakker her, det tager hårdt da. Jeg kan ikke nå hele vejen rundt om, jeg er død, uanset. Høj kæft, hvor er det ringe, at det gør så ondt, når jeg ikke kan komme derom. Du kan da ikke komme derom, nej. Nej, jeg er død. Åh, nummer 5.
Nej. Ej, jamen du ringe. Det var lidt ringere som sidste gang. Ja. Er det ikke meget?